Nu vil Simon vise, hvordan man løsner et skulderblad. Og inden vi går i gang, så vil jeg lige vise, hvordan skulderbladet ser ud. Skulderbladet er trekantet, som I kan se. Og Simon han starter med at løsne den inderste kant her. Han starter med at lægge armen op på ryggen. Og så kan man se, hvordan skulderbladet det bliver tydeligt, det træder frem. Så han med fingrene og laver små bitte cirkelbevægelser ind langs med kanten. Den højre hånd, den bruger han til at holde på skulderbladet og give sådan en lille modtryk. Det føles rart. Det gør han nogle gange. Den næste kant, der skal løsnes, det er den skrå kant her. Den her. Og det gør man nemmest ved at få armen op og ligge over hovedet. Så lige så blidt fører han armen op over hovedet. Og så laver han sådan en lille orm, der kravler afsted og strækker kanten af musklen, der sidder langs med skulderbladet ud. Han kommer helt ud i armhulen. Kører lige under kanten af skulderbladet. Prøv at lægge mærke til, hvordan hans hænder de nærmest danner sådan en lille trekant. Så han godt styr på sine tommelfingre og kan lave et langt dejligt stræk. Den sidste kant, der skal løsnes, det er overkanten. Og der er sådan en lille rende her. Ligesom sådan en lille. Og det er den her kant, Simon tager fat i. Der er en masse muskler, der hæfter fast på den inderste kant, og en masse, der hæfter fast, store rygmuskler, der hæfter fast på den yderste kant. Og alle de steder, hvor de er hæftet fast, der kan man blive så øm. Så dem vil han løsne med nogle små bitte cirkelbevægelser med begge hænder. Først så lader han armen falde ned langs med siden, og går om på den anden side af briksen. Så vil I se, hvordan Simon han lige leder og finder kanten. Man kan jo ikke sådan lige se den. Nu har han fundet den. Han er meget rutineret. Og så laver han små cirkelbevægelser hen langs med. Og når han tænker, at alle muskler er dejligt bløde, og den, der ligger på briksen, har fået nok, så laver han nogle dejlige varme stryg af florage ud over hele skulderledet også. Og så har han løsnet det ene skulderblad. Tak, Simon.